Silent night, I only have one wish for the shooting star. Holy night. Okay. Velkommen til den fjerde advents episode af den mest woke podcast. Nej, jeg driller. Hvad fanden? Peter Benson. I ved ikke engang, hvad fanden det betyder, Peter Benson. Jamen, woke, det er sådan noget... Hvorfor går vi en... direkte ud i den her? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Here we come. Ja. Den velkommen tone. Til den fjerde adventsepisode af Der Køres. Here we are, 6 days out of Christmas. Morten has switched to English speaking only. Din værter i dag er gået. Din værter i dag er Niklas Vestergaard, Peter Benson, Dan Risgaard og Morten N.P. Jeg ved godt, og vi får lige... Vi skal lige sidste gang have tændt det fjerde. Skal vi prøve noget? Skal vi lige prøve noget? Kan Niklas tænde en tændstik med den anden hånd? Kan du det? Jeg kan jo den her ramme. Nej, kan du bare hælde tippet af? Glædelig jul. Altså, ja. Med den anden hånd? Ja, det er ret svært. Er det svært? Det tror jeg, jeg har hørt folk sige, det er svært. Og jeg synes, imens I lytter eller ser med derude, hvis I tænder jeres fjerde adventslys også, så prøv lige at gøre det med den anden hånd også, som Niklas prøver her. Okay. Ja, man har finger skills, så I've heard. Elektriker, ikke? Jeg har sat lige til mange ting i mit liv. Hvor det eneste, det eneste, jeg sætter ild til, det er komfuret derhjemme, når jeg laver HelloFresh, som også er dagens sponsor på denne adventsepisode. Jamen, hvis der går ild i den, så er det jo, fordi du ikke har fulgt den opskrift, der følger med i det her dejlige gasser. Det er jo fordi, at jeg har gaskomfur, så sætter man lige... Har du det? Var det det, du mente? Jeg troede, du mente, du var bare super dårlig til at lave mad. Det var idiot sikkert, det sagde jeg. Ja, præcis. Jeg sætter ikke ild til HelloFresh-maden. Men du har... Nå, lyver du, fordi du har ikke gaskomfur. Nej. Så det er jo sådan folk, der kender, at altså, så det er jo en lortedjoke, ikke? Ja. Slap af. Ja. Så der nakker æde noget. Er det udskoven? Ja. Er det udskoven? Hvor laver du den? Hvor fanden laver du mad henne, altså? Har du lejet din industrikøkken? Jeg står og venter på, at maden bliver leveret hjem til mig, hvorefter jeg tager papkassen og går ud i skoven og laver og den. Og sætter ild til den. Men bare på forstille afsnittet, hvor du, sådan, du ligger bare på lur længe, og du er bare klar til at skyde det her dyr. Og så kommer vi til, ja, nu skal vi anrette det. Så det er bare sådan en kasse med HelloFresh, hvor jeg laver bål. Altså, Katarina fra HelloFresh, ring lige til mig, og så får vi lige lavet en 4-part-serie, at der kører drengene, der laver HelloFresh i skoven. Prøv lige at se, prøv lige at overveje, hvor hyggeligt det kunne være. Det er så hyggeligt. Ej, det skal jeg sige. Det giver jo mening, det kunne være meget sjovt. Vi skal ikke sove derude, vel? Peter, han vil gerne på hotel. Ja. Gider du ikke sove ude siden? Jo. Prøv at jeg lige altså, hvis man, jeg skulle lige til at sige, altså, hvis man har set de billeder, der florerer på internettet af en Peter Benson til Smukfest, så ser man store gummirøjser og en designerskjorte midt på en græsplæne. Altså, det er vitterligt, det du har på. En skjorte til 3.000, og ikke andet nøgen, og så bare en lang gummirøjser. Altså. Der er meget hairstyles over det. Nå. Godt. HelloFresh. Niklas, kan du ikke lige fortælle, hvad HelloFresh egentlig er, og kan man kun lave det i skoven? Men nej, du kan godt lave det derhjemme. Du kan også få det leveret derhjemme. Skoven er mere kritisk. Men det er det er de her måltidskasser, hvor altså hvor du går ind på deres dejlige hjemmeside, ind i deres dejlige app og vælger nogle. Slap af. Hvad? Ikke noget. Det var bare så skønt del. Jamen det er da skønt. Det ved du da, du bruger det hele tiden. Det er skønt det hele. Men gå ind på deres hjemmeside, ind på deres app, og så kan du vælge de måltider, du gerne vil have leveret til den kommende uge. Vælger tidspunkt, vælger dag, og så kommer de her poser med farvekoordinering på, så du slipper for at handle, og det er portionsanrettet og det hele. Pisse lækkert. Og det er pisse lækkert. Simpelthen så dejligt og convenient. Du kan også lige, nu, det er fordi Anders han står og laver fakta om bagved, så får du mig ud af den. Slap mig. Jeg skal lige sige det her, for det er vigtigt, og det er, at man kan sagtens både afmelde det rigtig nemt, men man kan også skrue op i antal portioner, hvis man nu får folk på besøg, hvis man har skilsmissebørn eller whatever. Nogle uger er de der, nogle uger er de der ikke. Jamen Peter, sådan er det. Jamen jeg har selv været det. Så hvis man har skilsmissebørn, du trækker jo så tilbage i fortiden. Så er HelloFresh fantastisk, det skilsmissebørn. Ja.
Jeg har selv været et 11-3 barn, så I know. Det er 11-3 barn. Det er som sådan en, at de børn har special needs i forhold til kost. Var du en 11-3'er? Og 11-3'er. Det var jeg også. Var det det? Ja. Ja. Fucking hell, man. Sådan der 11-3. Ja, men jeg synes, det er meget relevant, at man kan skrue lidt op og ned, og det er meget nemt. Om ikke andet, man kan også spare en... Jamen, det er jo ikke fedt at få 16 måltider hjem til alenefaren derhjemme. Så sidder du der. For helvede, ikke? Ja. Spar nogle penge. Brug rabatkoden fitness. Og få dig nu en omgang HelloFresh. Ja. Yes. Jeg ved ikke, om de kan nå at få julemad nu, for vi er så tæt på jul nu. Der er 6 dage til jul, ikke? Hvis de har tilmeldelser, så kan de godt, tror jeg. Ja. Ja. Så, om ikke andet. Målet for dagens podcast... Det er lige at finde en, der kan vinde noget også. Altså en, ja, skal, ja, lige præcis. Nå ja, hvad skal vi sælge? Oh, okay, Anders. Nu skal du lige tape armen ind til siden, fordi den bliver lang, den her. Åh, oh, det bliver godt. Oh. Der er mange præmier på spil i dag. Yes. Vi har 3 års forbrug af træningsprogrammer, dog inden for det samme år. Ja. Vi har nemlig... du kan nemlig vinde 1 års forbrug af mit powerbuilding-program. Du kan vinde 1 års forbrug af Fortis. Du kan vinde 1 års forbrug af Built og, ja, Built, altså både et med T og et med D. Nej, jeg kan ikke Built. Ja. 1 års forbrug med Built og Mathias sned hvide. Det kan være, vi lige skal have over i billedet. Ja, lige, kom, lige få ind. Kom lige ind her. Jamen, du skal lige fortælle, hvad man... jamen, kom giv ham en mikrofon. Ja, kom. Oh, har han ikke mikrofon på? Hej derude. Jo, det har han da egentlig. Ja, hvad for noget? Jeg har faktisk mikrofon her også. Nu har vi dobbelt mikrofon. Der er også en præmie, I kan vinde fra Naturlig Atlet. 1.500 kroner skævekort til hvad I vil have. 500 kroner skævekort. 1.500. 1.500. Sådan. Det er meget fun gave. Bang. 1.500. Præmie. Ja. Jeg har engang taget Jack 3D. Hvis jeg vinder, er det, kan det så godt, jeg ved ikke hvordan, eller? Det er over 10 år siden. Godt. Yes. Godt. Yes. Ja, og hvad I skal gøre for at vinde de 4 præmier, der bliver I nødt til at... Tak for det, snede. Snede. For helvede. Yes. Oh, ja. Hvad I skal gøre for at vinde de præmier, det finder I ud af til sidst i episoden. Så ja, hæng ud. Så er det. Hæng ved. Hæng ud. Hæng, ja. Vi kan jo også kalde det en rekord i langsomste introduktion. Og fuldstændig vanvittig segway. Jeg vil sige, vi er hurtigere, end vi var sidste år. Fordi, yeah, der havde vi et og med præmier. Ja, det, nå ja, men det var ikke så meget det. Det var bare, det er bare imponerende, hvordan vi kan formå at bare lave ingen snak ud af rigtig meget snak. Det er jo det podcast. Jeg synes bare, det, vi skal i gang nu. Jeg kan, ja, huske, sidste år, der kigger jeg over på hvor lydkortet, som optager jeres vederstykkelige stemmer. Og der så jeg jo så bare, at der stod 21 og 36 sekunder. 21 minutter og 36 sekunder før, at alle gaverne, de var på den sidste episode. Men det er jo også, det er jo fordi, vi kobler ting på og nuancer. Nu siger jeg bare lige noget, men ja, folk er her både for viden og for introer. Ja. For introerne også. Ja. Folk, de vil for det første gerne vide lidt omkring vores personlige liv en gang imellem. Og nogle gange, så vil de også gerne vide, hvordan de vinder gratis ting. Og det synes jeg er fair. Ja, du har ret. Men lad os da komme i gang med det emne. Det er fjerde advent. Stressen er ved at... Altså peak, fordi man har ikke købt de julegaver endnu. Oh, og Dan ringer til mig. Hey dude, har du... vil du med ind i Ilum? Det er den 24. Klokken 10. Jeg har ikke lige købt noget endnu, og jeg skal til Randers om 2 timer. Jeg skal på toget om 2 timer. Og sådan er I flere derude, der er. Det ved vi. Mm. Og så skal man lige et pro-tip herfra. Man skal ikke i Magasin og Ilum om vinteren i juletiden. Nej. Fordi der er 40 grader varmt derinde. Hvad fuck sker der, Magasin? Seriøst. Skru ned. Aircondition. Skru ned for den varme. Ja. Det er sådan, du kommer ind i den der blæser, og du står der i vinterjakke, og det er skrækkeligt. Det er skrækkeligt at være derinde. Ja. Så skøb din julegave et andet sted. Det var det. Stressen er høj. Vi skal lige falde lidt ned nu. Af de dejlige stemmer i ørerne. Og så skal vi snakke om målsætninger for det nye år. Fordi vi lakker jo mod enden af 2022. Et skønt år uden corona, hvor vi har kunne gøre det, vi plejer. Vi har kunne feste, vi har kunne træne, vi har kunne være sammen. Jeg har holdt så meget ferie igen. Det er så dejligt. Ja. Åh, det er skønt. Jeg synes jo, det ville være fint at starte med at snakke lidt om, der er nogen af os, der har sat nogen mål endnu for 2023. Og så kunne man snakke lidt om videre, hvordan sætter man nogle mål, og hvordan opnår man de mål? Ja. Vil du ikke starte? Jeg vil gerne starte. Ja, Peter, du har nogle mål.
Jeg har nogle mål. Jeg har et overordnet mål, og det er ikke at stille op for det. Det er overlevelse. Det er simpelthen overlevelse. Det er overlevelse. Ja. Nej, det kan være, det bliver et mål. Det tager lige til januar. Så nu havde en atlet selv, som skulle stille op til DFN, og personen sagde det der. Hvad vil du så sige? Hvad for noget? Hvis du havde en atlet selv, som du sådan sagde, måske, nu ser vi. Ja, ja, jamen, det vil selvfølgelig ikke være... Så sige. Man kan jo ikke bestemme på den måde. Nej. Altså, der må man jo lade folk. Ja. Altså, ja, det kan man godt, men man kan også sige, så skal du ikke. Ja. Ja. Sådan har jeg gjort. Jeg synes, du skal se på det. Ja. Tak for den. Godt. Videre fra den. Jeg har et overordnet mål, og det er selvfølgelig at udvikle Forces. Og det næste, der skal ske... Hvad? Jeg vil spørge, om du kunne specificere præcis, hvad det var. Det skal du til nu. Det skal jeg gøre. Jeg skal bruge nogle penge til... så derfor sidder surprise! Vi her i dag. Det er støtteindsamling til mit projekt her. Brug koden RED. Ja, Forces 25 og betale 25 kroner ekstra for dit abonnement. Red pæde. Red pæde. Ja. Nej, det skal jeg skal finde en investor, og det vil vi ved at geare projektet til. Og rette det til, sådan så det ser lækkert og investor godt ud. Så det vil de skal jo lokkes lidt ind. Det skal de. De skal jo se en der plan ting, og en vision. Lide, ja. Ja, og man skal helst kunne sammenligne med nogle andre, der måske har... Eller det kan i hvert fald være bare sammenligne med os, hvis det er. Ja. Det går ret godt for ja, os. Ja, I kører white label selv, ikke? Ja. Nå ja, godt. Nej, vi vil gerne have Forces gearet til, at, at andre personlige trænere kan bruge det. Mm. Lidt ligesom Linus gør. Ja. Vi vil ikke gå ind på kostdelen. Det er ren træning, vi kommer til at... og køre gennem den her app her, og selvfølgelig med chatfunktion og så videre. Og ja, det er det, jeg skal bruge 2023 på, hvis det ikke allerede lykkes inden da, det tror jeg ikke, det gør. Lige nu er der et ro på, skal lige finde ud af, hvad vi gør. Mm. Så det er, ja. Og de penge, der potentielt bliver investeret i Forces, de skal bruge på at videreudvikle det her. Yes. Til at blive det nye Linus. Lige præcis. Bare en god version. True. Ja. Når ja, jeg siger en god version. En bedre version, hvad man skal sige. Ja, det er jo det, ja, det er selvfølgelig, hvis vi kommer og konkurrerer. Jeg tænker, jeg er på moral og etik. Nej, nej, altså det er simpelthen produktet, skal bare være, det er jo det, man gør, når man gerne vil konkurrere med nogen, så ser man på, hvad kan de? Okay, vi vil gerne gøre det. Man har en idé om, nu vil vi gerne gøre det bedre, og det tror på, vi gør på den her måde her. Så lige præcis, det er det, der ligesom er målet. Ja, så det skal jeg bruge 2023 på. Altså, styr på. Nå, vil du, når vi vil bare høre sådan en, sådan en investeringsstrategi, altså hvordan fanden foregår sådan noget? Er det så, sætter I jer sådan ned, og sådan skal I ramme nogle bestemte milepæle, før I ligesom kan tillade jer at præsentere det for nogen? Forbereder man ligesom, hvor mange penge der skal til for at udvikle på det, og så videre? Hvordan foregår hele den der proces? Jamen, jeg har faktisk en mentor på, der hjælper mig med det der, med at ligesom at komme og stille mig rigtigt i betragtning til de her forskellige. Der er nogle forskellige, afhængig af hvad man henvender sig til, Så skal man ligesom præsentere det her på en eller anden måde. Der er nogen, hvor det ikke giver mening at henvende sig, fordi man skal have en eller anden vis omsætning eller et eller andet. Ja. Så er der nogle af de her investerings firmaer, hvor man skal lave en decideret PowerPoint på 10 eller 15 slides, hvor man skal kunne præsentere, hvad investeringen ligesom går til, hvad visionen er og så videre, så videre. Så det er fedt, mand. Ja, det er super fedt. Det er en helt anden måde at, altså sådan, man er personlig træner, men det her, det er jo virkelig business, ikke? Ja. Selvom funktionerne er inden for fitness, så er det jo sådan, det er et helt andet element til ens karriere, eller hvad vi skal kalde det. Det er sådan, shit, mand. Ja. Det er sygt spændende, synes det jeg. Det tænder mig også helt sindssygt. Ja, det kan jeg fandme det kan jeg lige så godt sige. Så det skal bare have al min opmærksomhed, og derfor så er der nok ikke lige tid og overskud til at skulle være i kalorieunderskud. Har du nogen? Det er jo et klart forretningsmål. Ja. Har du nogen personlige mål? Overleve. Ja, simpelthen overleve. Nej, ja, det. Jeg er selvfølgelig bare for noget. Jeg skal stadig have noget muskelmasse på. Og det synes jeg sådan, jeg har nogenlunde godt styr på. Og jeg tror på mit stressniveau faktisk nu. Nu er forholdsvis etableret. Jeg har sørget for, at de ting, hvor jeg ligesom skulle... der kunne holde mig vågen om natten, de er ved at være sådan nogenlunde parkeret. Nogenlunde. Der er altid... udfordringer. Men de er ligesom, der er styr på dem, flueben, hvilket gør, at mit stressniveau nok også bliver en lille bit smule lavere, som jo gerne skulle give et miljø, hvor at jeg kan producere noget muskelmasse. Ja, dejligt. Det, ja. Dejligt. Yes. Nå. Så ved vi, nå. Det bliver fandme spændende at følge med i. Ja. Jeg håber, I får gang i en investor. Ja.
og du får noget mere muskelmasse. Ja. Det var ikke et, det var ikke et grin, som du virkelig havde brug for det. Det var mere, det er altid nice. Ja. Gains are nice. Så det er mig. Skal vi ikke høre fra Jamen, det er bare inden han falder i søvn herover eller stjæler alt ild i lokalet. projekt. Jeg tænker lige lidt, så jeg vil godt lige vente lidt. Okay. Ja. Jeg tror lige, jeg tænker lige. Det er bare alt lidt akavet, for jeg tror ikke mig og Niklas, vi har nogen. så tænk lidt ord, jeg mener. Nej, vi er bare de der klassiske gymrats. Det er sådan, jeg vil bare gerne være stærkere. Jeg vil bare gerne være større. Jeg vil bare gerne se vildere ud. For det, jeg tænker på lige nu, er at gøre gymmet, vi sidder i, fucking nice, og få det til at køre rundt, og ligesom bare lige få styr på det. Og det tror jeg sådan set, at der er rimelig godt styr på, på hvad jeg skal gøre i hvert fald, når vi rammer januar. Og så vil det til den tid, så når vi skyder igen i januar, eller deromkring, der vil jeg nok have en lidt mere klar vision for, okay, hvad er det, jeg skal bruge min tid på, i 23. Hvad med din krop? Du har forfalden. Du er fuldstændig, det ved jeg. Så gør noget for fanden. Rusten. du er det der med at stille op, det er du helt Jeg er ikke helt afvisende overfor det. Nej. Men det er bare det har vi sagt. Du er sådan en goose, man gør det sent. Lige pludselig. Du kom det igen. Ja, men jeg tror hvis det sker, så sker det ligesom det gjorde sidst, hvor det blev sådan det er nu. Jeg kan mærke, at jeg er et godt sted. Jeg kan mærke, at der er en konkurrence x antal uger ude. Det kan jeg godt nå. Nu gør jeg det. For ellers får jeg det ikke gjort. Agtigt. Jeg tror, at det bliver sådan noget igen, hvis det sker. Det er bare det er svært at planlægge, det synes jeg. Vi har snakket om det på tværs af de her to dage, vi har optaget. Hvor meget tid det tager ud af kalenderen. Og arbejdet fylder bare. Rigtig meget på den positive måde. At det synes jeg er virkelig sjovt. Nu har du også lige stablet det her på benene. Ja, og så Daniel, du sagde det jo rigtig fint, at du gider ikke. Jeg ved ikke, om du sagde i podcasten eller udenfor. Men der er bare for mange ting, du ikke gider at sætte på pause. Du er ikke villig til at sætte tingene på pause. Altså, og det er jo ikke en negativ ting på nogen måde. Men ja, jeg føler ikke, at det er noget, det er noget, jeg skal gøre for sjov. Første gang var det for at bevise, tror jeg, at overfor mig selv, at det kunne jeg godt. For jeg havde det sådan lidt, kan jeg huske, som om, at det der med at stille op, det var jeg meget i tvivl om, var noget jeg overhovedet, altså var jeg overhovedet en ting god nok, men var jeg i stand til det? Og det fik jeg ligesom bevist der, at det kan jeg faktisk godt. Og meget af det, jeg lærte i den proces, har jeg jo brugt senere hen, kan jeg egentlig godt lave mit eget træningscenter. Nå, hvis jeg kunne stille op på scenen, og det er ikke engang løgn, jeg kunne stille op på scenen, så følte jeg lidt efter den dag, at alt hvad jeg satte mig for, kunne jeg. I can do everything. Ja, sådan lidt. Yeah. Fordi det havde været sådan noget, der i mit eget hoved var sat op som noget, der var meget, meget svært. Og det tough er det shit. Jo. Ja, det er tough shit, og det er det også. Men ja. Men det er jo også den perfekte... Hvad kalder man det? Er det en metafor, man kalder det? Det er den perfekte sammenligning i forhold til at skulle igennem et eller andet, fordi det der med at have en konkurrencediæt, det er sådan, det er jo lang tid, og det er 24 timer i døgnet, at man skal blive ved, og blive ved, og blive ved, og blive ved. Så det er jo sådan en god reference til alt muligt andet, som du siger, Morten, så hvis man kan det, altså så alt andet virker sådan lidt nemmere på en eller anden måde. Og lige for at slutte den helt af, Peter, nu fik jeg ikke selv lige svaret på, hvad jeg vil have gjort anderledes i 2022 med min træning. Gjorde det ikke? Nej. Nå. Men den kan vi så bare lige tage nu. Så samler vi op, ikke? Samler lige op på. Men der var ikke som meget små ting med min træning, jeg vil have gjort anderledes, fordi jeg har haft et rigtig, rigtig godt træningsår i forhold til mange andre år. Men en af de ting var kosten. Var lidt mere konsistent med at få den rette mængde kalorier mest. Proteinerne rammer jeg hver dag, men få den rette mængde kalorier, således at det er uge på uge, er i stand til at bygge muskelmasse. Så nu fik jeg nailet lidt i år, synes jeg, et godt træningsår, indtil videre i hvert fald, med at få en del flere rigtig gode progressive træninger ind, i forhold til de andre år. Og det har bare været at gå erkende, hvor travlt man har, og køre mere fuld bodybuilding,
Og det vil sige, at der er ikke nogen øvelser, der nødvendigvis er bedre end andre. Så nogen, der var hurtigere varme op til noget, hvor jeg kunne klare træningen på cirka en time. Så det er jo ikke så meget træning, jeg vil ændre på. Men næste år kunne jeg godt tænke mig, at kosten blev lidt mere konsistent. Ja. Bare mere HelloFresh. Simpelthen. Bare en kasse til hver måltid. Ja. Ja. Godt. Så, ja. Dejligt. Har du fået ild til hjernen derovre, eller? Yeah. Ja, jeg lytter bare. Jeg tror lige, jeg lytter. Jeg interesserer mig for jer. Hvis du ikke er helt klar nu, så har jeg også nogle follow-up-spørgsmål til Morten. Kører. Ja. Det er fordi, jeg tænker, nu Morten, du har lige åbnet et gym for 3 måneder siden. Mm. Ja, i noget podcast, stilling, altså i går. Tid, ja. Så altså, har du nogen, bare nu snakker jeg ikke sådan direkte målsætninger, men bare sådan vision-agtig, hvad har du forestillet dig, at det her, det skulle sådan, altså hvor skal det være henne det her om 1 år, eller 2 år, eller 3 år? Altså er det et starting point? Er det sådan, fuck it, nu er jeg her bare, nu er jeg i gang? Altså hvad, hvorfor har du åbnet det? Altså hvad er det? Ja, hvad sker så, der? Jamen jeg har åbnet det for at have mere kontrol over min forretning og min dagligdag. Mm. For at kunne have et kontor, hvor jeg kan arbejde, og nogle rammer, hvor jeg kan lave content. For eksempel ligesom det, vi sidder og laver lige nu. Mm. Have den 100% kontrol over at kunne lave det, når det passer mig. Så det er ikke hovedsageligt for at lave personlig træning, for det gjorde jeg fint i Norge. Det var der ikke noget galt i. Tværtimod, det var pissefedt. Så det er ikke for at optimere. Der er lidt mere sådan eksklusivitet, og der er lidt mere, det føles lidt mere eksklusivt, fordi man kommer ind, hvor det kun personlig træning, det handler om. Så produktet, servicen, bliver lidt noget andet, lidt finere på en eller anden måde, ikke? Ja, for der er ikke medlemmer. Nej, altså, ja. Så det er meget privat og sådan nogle ting. Men det var ikke det, der sådan var den primære motivator for at starte det. Nej. Det var for at have den kontrol og være endnu mere en forretning end bare en personlig træner. Ja, altså vi har jo kollegaer, der åbner sådan nogle steder her også, altså med ren forretning for øje. Altså de vil jo gerne lave det til et koncept, åbne PT-gyms for at kunne ansætte folk, der kan arbejde i dem, og så kigger man lidt mere på det som en forretningsstrategi. Men det var aldrig målet, jeg ved ikke om det var. Altså du ved, så åbner man en Odense lokation, ja. Så åbner man en Aarhus lokation. Nej, ikke nødvendigvis. Jeg vil sige, jeg tager alting, som det kommer, i den forstand. Jeg har nogle idéer til, hvor jeg er om 2-3 år med det her sted også. Det kan godt være, at de har ændret sig lidt, afhængig af momsen. fordi at det her, det er en virkelig fed lokation. Og jeg åbner jo først rigtigt i morgen. Så ja. De ting, jeg siger, det kan godt være, at virkeligheden er en anden, næste gang vi ses, yes. Eller om 1 år. Men der er virkelig mange mennesker, og om 2-3 år, så kan det godt være, at jeg er i en større lokal, og så kan det godt stadigvæk være, at det her, det bare forbliver, men der er nogle andre, der er i det. Ja, det fordi, at hvis lokationen er så potent, at der er masser af mennesker, der bor lige ved, der er masser af mulighed for at komme til, med transport, der er god parkering, der er busser, cykel, altså fuck, der kan komme mange mennesker hertil. Ja. Så der er ingen grund til noget, de skal give afkald på det her, og gøre det i stedet for andre personlige trænere. Nej, det er jo altså, det er jo det rart ved at være selvstændig, så kan man bare sådan lidt se, hvad der lander i skødet på en. Og så. Ja. Ja, nå, fedt. Ja. Spændende. Og så er det jo ikke det dyreste sted, nødvendigvis det her. Så der er mange ting, der taler for lidt, at lige nu, hvis jeg bare lige kigger ud, og der er ikke noget, der ændrer sig sådan sønderligt, at man bare kan beholde stedet, og så når der er penge og mulighed for det, at rykke i noget større selv, og så få det her til at løbe rundt via nogle andre. Ja. Ja, det er jo ikke nogen hemmelighed. I København er det ret svært at finde lokaler, der både er fede, og man kan træne i dem, uden at naboer bliver skrubskøre af det. De er til at betale. Så det er sådan også, hvis du vælger at give afkald på det her, fordi du flytter til en ny lokation, der kan godt gå år, før der kommer sådan nogle lokationer op igen. Altså så det er godt, at man lige skal være lidt strategisk der. Så selvom man ikke havde tænkt sig, at man skulle lave et PT-gym, som ikke havde noget med dit eget brand at gøre, men så bliver man alligevel sådan, okay, jeg føler næsten, at jeg bliver nødt til det, fordi lokationen er der, og jeg har muligheden for det, og ja. Men det er bare nogle løse tanker, jeg deler med jer nu. Jamen det var også derfor, jeg spurgte, som jo
blandt andet på grund af moms, kan ændre sig, men også bare, ja, som siger, jeg tager alting som... Let's see what happens. Ja, jeg tager alting, som det kommer, og når mavefornemmelsen er der, så går jeg typisk med den. Stærkt. Ja. Yes. Vi tror på, at det bliver en kæmpe succes. Ja. Det tør jeg godt at sige. Yes. At det gør det. Det håber jeg da. Det er det, vi arbejder for. 100%. Mm. Mm. Skide godt. Ja. Og skal jeg starte lidt på, hvad mine tanker og mine målsætninger for 3 år? Du har gang i noget med ham over på højrefløjen over, ikke? Noget build der. Jo. Det kunne vi også snakke om. Ja. Det er faktisk ret fedt. Ja, vi har fundet investorer og det hele. Det ja, jamen, vi kører derud af, de var ligeglade med, om det var white label eller hvad det var. Tjente vi penge? Ja, det gjorde vi. Nej. Vi har, mig og Daniel har nogle fælles projekter, vi har nogle mål med. Vi har, vi kan godt kaste, jeg ved ikke, om vi skal kaste tal ud som sådan. Vi har i hvert fald nogle tal for os selv, som vi rigtig godt kunne tænke os at ramme. Vi er kommet godt fra start, vi er ret tilfredse. Men det der er med nye løsninger, det er også, at folk skal finde ud af, hvad fanden det er, de køber. Og når man lancerer noget, og ikke har brugt 3 år på at promovere det, så... Jamen, måske det var smart af mig, ikke? Jamen, altså, det har vi snakket om, det var pissesmart. Nej, men altså, det kan godt være svært på et måned eller nogle opslag, sådan virkelig at få vist konceptet, og folk er sådan, okay, jeg kan se, sådan, hvad I mener, og hvad I vil, og alt det her. Så vores tanker er, at folk skal lige have lov at smage lidt på det. Det var det samme, vi så, dengang vi begyndte at lave e-bøger og sådan noget. Der kommer et lanceringsboom, men det er ikke så voldsomt, som man måske kunne forestille sig, når man har den mængde følgere og... Nu lyder det så klamt at sige anerkendelse eller respekt eller sådan noget, eller whatever. Men hvis man har et godt navn i branchen, og man har mange følgere, så kan man... Mig og Daniel havde en fejlagtig opfattelse af, da vi lancerede e-bøgerne, tænkte vi, okay, det må fandme kunne rykke. Ja. Det rykkede også okay, men det var sådan... Det var ikke i de tal, vi havde tænkt. Nej, altså let's face it, i starten, ja, der rykkede det overraskende lidt. Ja, vi var alt for naive i forhold til, til salgen, ikke? Men det sjove var, at så var det sådan... Så var det bare at tage et trin ad gangen og være sådan, nå, men hvad kan vi så gøre? Så må vi fokusere mere på noget SoMe, og så var det sådan, hov, der kommer snart et januar, så bliver det januars udsalg, og så stak det helt af. Mm. Og så er det sådan, gud, okay, måske er der noget om priserne, måske er det noget med, at folk er mere villige til at købe det på rabat, whatever it is. Men det var sådan en ting med, at det skulle udvikle sig, og det handlede også om, at folk skulle se produktet komme ud. De skulle se mange andre gange, ja, at andre dele, de kunne lide det. Præcis. Og så, når der så endelig var tilbud på det, så var det sådan, okay, nu er det min chance for at få det. Ja. Fordi, kan du huske de målsætninger, vi satte med e-bøgerne? Vi har faktisk endt med at komme i mål med dem. Ja, ja. Men det var en proces, der var sådan eksponentiel, med store loopholes i omsætning. Og så var det hver gang, der var en lancering, så bang, så stak det af, og så bang, så stak det af. Mm. Og er det kun de sidste... Har jeg lyst til at sige halve år, måske er det faktisk et helt år, hvor vi faktisk har haft passiv indkomst med e-bøgerne. Eller i hvert fald, vi kan ikke kalde det passiv, for vi bruger penge på med the marketing guys, men vi har penge, der kommer ind, uden vi poster sådan ting. Fordi at nu ja, har det trods alt, nu kan det lidt bære sig selv. Nu kommer det så Build, som så er et konkurrerende produkt, og det kan godt forvirre brugeren lidt. Men jeg tror bare, vi går ind i den samme periode igen, at det er sådan, okay, men det kræver x antal folk skal have haft det i hænderne, og haft god oplevelse med det. Mm. Før at når der så kommer et januar udsalg eller hvad det er, så er der mange, der slår til. Så er der et eller andet, ja. Ja, det er jo lidt det, det er vores tanker i hvert fald. Nu må vi se, om vi rammer plet med de tanker, men vi har selvfølgelig nogle målsætninger med det. Vi skal op og ramme x antal medlemmer, bare for at dække vores omkostninger med markedsføring og andre ting, vi nu har kørende. Så ja, men altså, vi skal nok kravle op af stille og roligt. Spændende. Det tror jeg, ja. Men udover det, altså udover vores fælles projekter, jeg har nogle tanker også. Jeg har lidt et privat projekt næste år i forhold til også noget rejse. Surprise. Skal du ud at rejse? Ja, nej, Maja har snakket lidt om, altså sådan, vi kan godt tænke os virkelig at tage ud at rejse. Altså ikke bare sådan 3 uger, men sådan måneder. Det er sådan et projekt at gøre det. Og der er selvfølgelig nogle overvejelser, når man er selvstændig og forretning, og mig og Daniel skal lige finde ud af, der er mange ting og sådan noget, der lige skal kringles. Der kører det også. Ja, også det. Men det er sådan nogle tanker, jeg går lidt med. Men når det er overstået, nogle af de rejseaktiviteter der, så er jeg i hvert fald gået lidt med nogle tanker om at udvide lidt i forhold til også at få nogle flere folk ind i butikken. Jeg har haft tankerne mange gange de sidste par år. Jeg har også været tæt på at ansætte en tidligere.
så skete der nogle ting, og så kom jeg lidt fra tanken igen. Nu jeg er blevet lidt tændt på det igen, fordi jeg føler, jeg har virkelig run på mine ansøgninger. Jeg synes, det er ærgerligt, at jeg hele tiden skal skrive folk på venteliste, eller... Og jeg kan heller ikke sende dem over til fucking jer, for I er også fuldt booket, og det, så man er bare sådan, okay, der er masser af folk, der gerne vil have ens hjælp, man kan ikke hjælpe dem, så det er bare sådan, okay. Den... Du kan bare sende over til mig, jeg har tid fra 20 til 21 om aftenen, hvis der. Ja, men jeg kan godt, men grunden til, at jeg ikke har gjort det nu, det er fordi, jeg har de her ting, jeg gerne vil med rejser, og den der frihed, jeg godt kan lide at have, men når jeg har fået det ud af systemet, så kan jeg godt mærke, så vil jeg gerne, jeg tror, jeg vil prøve at bygge et større brand op, altså jeg kunne godt tænke mig at have en, jeg kunne godt tænke mig at have en, der var fucking skarp på sådan noget psykologi og adfærd og et eller andet i den stil, som virkelig kunne tage nogle af de lidt tungere poster, når det kom til coaching og sådan nogle ting. Så man sådan kan være sådan, okay, jeg har faktisk en person, der du skal over til hende her eller ham her, du ved. Og så har man en herovre, der er et eller andet, du ved, så man kan få et lille team. Ja, det har jeg gået lidt med tanke om. Men det er ikke et decideret mål, det var sådan igen flyvske tanker, lidt ligesom du sagde, Morten, med hvor er det, man gerne vil hen af på et eller andet tidspunkt. Det tror jeg, jeg skal lege med. Men det er, fordi jeg har en eller anden idé om, når jeg... Det er sådan en dannelsesrejse. Nej. Men så slår man sig mere ned. Jeg kan mærke, også når vi har snakket gym og sådan noget, efter vores fælles projekt om gym gik lidt i vasken med det der, så kunne jeg også godt mærke, at... fuck, man. Jeg havde lige lavet lejlighed, og der er sket mange ting, og alt muligt, og corona, og fuck, stressen var høj og sådan noget. Godt mærke, at det der gym, det faktisk faldt til jorden, så var jeg faktisk lidt sådan... det var faktisk fucking dejligt, at vi ikke fik det. Ja. Det havde været fedt, hvis vi fik det, og så igen, så tager man den bare, som den kommer. Det gør man jo, når man er selvstændig, men jeg kunne godt mærke et måned efter, at det blev skrottet. Fuck, så kunne jeg lige puste ud, og så var jeg sådan, fuck, jeg skal heller ikke have for meget ansvar. Jeg ville fucking gerne kunne tage væk hver anden måned, eller hver tredje måned i 2-3 uger, uden at skulle være sådan, okay, det er fuck, kæmpe regninger, potentielt ansat, fuck, det var mig, der havde rengøring den uge, whatever, der nu kommer af problemer, ikke? Men jeg tror, når jeg har været på den lange tur, så kan jeg godt mærke, så vil jeg gerne have en base, så vil jeg gerne se, sådan, okay, nu er vi her. Der skal ske nogle flere ting. Brandet skal blive ved med at udvikle sig. Jeg hader stillstand. Altså, jeg kan ikke fordrage det. Altså, omsætningswise, eller med gains, eller whatever it is. Altså, det der med bare at være i sådan en periode, sådan, okay, nu er vi heroppe efter 10 år med personlig træning. Okay, så hver år kan jeg stige mine priser lidt, og så ryger omsætningen op. Føj, jeg synes, det er kedeligt. Altså, ja, så tjener man 100.000 mere, men jeg, sådan, der skal ske noget mere. Altså, jeg bliver vanvittig af det. Det er sådan en skjult ADHD, tror jeg, eller et eller andet inden for forretning. Ja. Så tror jeg, vi grundlæggende har det. Ja. Men det er nok også derfor, vi er selvstændige. Ja. Præcis. Men det er sådan lidt mine tanker om slut næste år, faktisk nok tættere på 24. Ja. Ja. Fedt. Ja. Hvad med din træning? Du skal lige smide 10 km, ikke? Jo. Altså, du skal være rimelig potent op mod din halvårs ferie, for hvis du ikke træner på ferie... Ja, så bliver det virkelig noget skrald. Jeg skal virkelig have meget muskelmasse der, så jeg har noget tape. Ja. Nå, men jeg har... Hvad træner du for? Jamen, jeg træner for at have så meget muskelmasse, som jeg kan tabe. jamen, jeg lavede faktisk et andet markant skifte med inspiration fra faktisk både Peter og dig, Morten, der også for nogle måneder tilbage. Fordi stressen var lidt højere, end den plejede at være. Og meget arbejde efter corona, og igen alt muligt. Fuld fart på, ikke? Og jeg var så fasttømret i måden at træne på. Jeg ville nå min træning. Så jeg lavede et skifte for, hvornår fanden var det, 4 måneder siden eller sådan noget. Hvor jeg også begyndte at gå, jeg gik ned i volumen, implementerede mange flere maskiner. Til gengæld kører jeg lidt, så giver den lidt mere gas, altså som vi også har snakket om i nogle af de andre episoder, kommer man lidt tættere på RIA 0, et stykker. Ja, så det er sådan en radikal ændring, jeg lavede i mine træninger, fuck det har været dejligt. Altså mine træninger er virkelig gode, jeg kan klare dem på en time. Og underligt nok her under min, altså nu har jeg tabt 12-13 kilo, tror jeg. Min styrke efter 2 måneder begyndte at dale lidt. Her de sidste par måneder, den begyndte at stige igen. Så der er et eller andet med effort i forhold til volumen, i forhold til andre ting i livet. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der er sket. Så det regner jeg med at fortsætte med, fordi jeg kan godt lide, at træning kun tager en time. Fuck, jeg synes, det har givet meget frihed i forhold til at kunne lave mere arbejde uden at stresse over det. Så det fortsætter jeg med, så jeg håber, det kan give nogle flere gains bare generelt. Jeg siger det hver år, men jeg kunne godt tænke mig at blive stærkere igen, men jeg når aldrig at komme op, hvor jeg har været, fordi jeg hele tiden holder, og så holder jeg ferie, og så ryger jeg ned igen. Og sådan, ja, det er jo sådan, der er bare forventningsafstemme, ikke? Eller ikke forventningsafstemme, det er sådan, det er sådan, du lever. Jeg prøver forventningsafstemme, men så alligevel ikke helt. Nej. Ja, fordi... Måske du skal prøve det, og gøre det til et mål i 7-3. Ja, jeg håber bare, at jeg kan komme op og tangere min gamle løft. Ja. Ja, og det er bare sådan, du er. Og du, også, du også holder fandme også et flot niveau. Altså, du holder virkelig et godt niveau.
til trods for? Altså i forhold til den livsstil og prioritering, jeg laver, vil jeg sige, så synes jeg også, det er okay. Mm-hmm. Og så kan man godt nogle gange være sådan, fuck, jeg gad godt lige have de der, bare lige 2 kilo mere muskelmasse, ikke? Det havde bare lige givet de sidste muscle bellies her og der, ikke? Men så er jeg sådan, så skal man høre på Daniel og Peter, hvor seriøst de tager det, ikke? Og så, jeg magter ikke opgaven. Det er sådan, jeg skal ikke holde ferie, for jeg har jo min, det er jo min AMRAP der. Ja. Så sådan, fuck it. Ja. Fuck it. Ja, så der er vi selvfølgelig forskellige. Det er vi. Men det kunne godt være. Det kan være, om i 24, der kommer jeg fucking efter jer. Yes. Jeg er tilbage. Ansætter folk, uddelegerer, for jeg skal træne. Men det er jo der, jeg stiller op. Så der... Jamen, jeg stiller bare op sammen med dig. Ja, sådan. Okay, man. Sådan. Der har vi et mål. Fuck, ja, det ville være sindssygt. Bare lige på Niklas på scenen. Altså, fuck, jeg vil elske det. Det er den der mens bikini, er det ikke det? Jo. Mens bikini-klasse. Jeg vil virkelig glæde mig til at se dig. Hvis jeg stiller op, så vil jeg jo ikke barbere mig. Så vil jeg jo bare stille op. Jeg lige ser der selvbruner sidde sådan helt klumpet fast i sweateren. Nej, men det er fint. Jeg holder meget ferie, så jeg behøver ikke engang at have en selvbruner på. Så okay, it's out there. Ansatte op til mens bikini. Derude er ikke. Ja, fuck et år. Sådan. Fuck 23. Jeg er 24 nu. Ja, ja. Jeg er 24. 23 skal bare overstås. Sådan der. Yes. Ja. Okay. Jamen, der er der lidt at tage fat i, kan man sige. Ja. Nå? Ja, det er svært lige at have det i hovedet, ikke hvor meget der skal ske. Ja. Danny Boy. Min målsætning er generelt set fra 23. Jeg har haft jobsamtaler med gutter her i 22. Med hvad sagde du? Med? Jobsamtaler. Hvad sagde du efter det? Med gutter. Med nogle gutter, som jeg stadigvæk går lidt og analyserer. Men folk, som jeg gerne vil have en del af mit brand. Ren fitness. For tanken er at igen matche den efterspørgsel, der er. Der findes masser af gode atleter derude, jeg rigtig gerne vil tage ind. Jeg har bare ikke mulighed for det. Mm. Så derfor vil jeg gerne ansætte nogle trænere. Nogle trænere, som specialiserer sig henholdsvis fysik coaching, men også styrke coaching, så det vil sige en, der måske hjælper atleter med målet om bodybuilding konkurrence, men også en træner, som hjælper atleter med målet om styrkeløft. Det er planen lige nu, at de 23 går det i gang, og mit mål er at lave, det kan jeg vel godt sige, det største atlet coaching virksomhed i Skandinavien. Ja. Naturlige. Det kan du sagtens sige. Ja. Og det har jeg simpelthen tænkt mig at lave. Ja. Så det går jeg all in på i 23. Ah, og skulle bare bygge det her endnu større end det er. Og det er så Ren Fitness, som er virksomheden. Og så er jeg så head coach. Mm. Og så kommer der til at være nogle coaches under mig. Som, så det er ikke sådan, at folk kommer til at køre forløb med mig. Og så har jeg en klient, eller hvad hedder det, en træner, som så svarer i mit navn. Det er vildt. De kommer ikke til at køre forløb hos mig. Det er bare mig, der ligesom kører virksomheden. Mm. Og så hvis de nogen, der ansøger, hey, jeg kunne godt tænke mig at få en træner, så kan jeg sige, okay, men jeg vil anbefale at tage en samtale med den her, eller den her træner. Jeg vil vurdere dit match. Mm. Og så tager jeg selvfølgelig et kort, og jeg lønner trænerne. Selvfølgelig. Det er mit mål for 23. Med min virksomhed. Fysisk lokation? Nope. Online hele lortet. Må jeg spørge noget lige? Har du lavet noget sådan, er der lavet lidt markeds research, altså fordi i USA er der jo masser, Australien er der også en håndfuld af de her meget respekterede teams af trænere. I Australien har vi JPS, i USA har vi 3DMJ og RP Strength, og der er mange sådan af de her teams. Lane Norton har hele hans biolane imperium efterhånden også. Har vi egentlig nogen i, altså er der nogen i, nu sagde du Skandinavien, men Tyskland er jo store på bodybuilding også, altså har man nogle teams, hvor man er sådan, okay, de her gutter her, de kan også der shit i Sverige, Norge, England er der selvfølgelig, jeg ser det i England. I England har vi det, ja. Ja, jeg ser ikke i Skandinavien, der er ikke et brand, som der på den måde matcher det, og det som jeg har fundet ud af, det er siden, jeg tror jeg kan takke Jørn, min klient jeg har, siden jeg havde ham, og jeg var med til norsk mesterskaber derovre. Gik det op for mig, gud, jeg har også et publikum i Norge. Ja. Har fået mange anmodninger på forløb fra Norge, hvor jeg har sagt nej til alle. Men jeg var sådan, okay, der er så et marked for det her, det kan godt lade sig gøre. Så det kan lade sig gøre.
Ja, fordi jeg er ikke stusset over nogen. Normalt så falder man lige over et eller andet på Instagram, mm. og så går man ind og lurer lidt og sådan, okay, det her det virker, de er sgu nogle kloge gutter eller et eller andet, men du har ret, jeg synes heller ikke, jeg har set noget i Skandinavien. Jeg har nogle rigtig gode profiler. Rigtig gode profiler, jeg kunne tænke mig at have som træner under fedt. Mig. Og det, der så skal ske, det er så selvfølgelig, at det skal kunne lade sig gøre, og jeg skal så samtidig skære lidt ned for mit arbejde, for jeg er godt klar over, at der kommer en ekstra rolle som chef, som jeg skal have folk ansat. Og det kommer til at være alt det der damage control og sparring og sluk ildebrand. Så det er noget, jeg skal være klar over, at det kommer måske til at være sådan en ugentlig dag, jeg skal bruge på den slags. Så jeg skal måske lade lidt mindre fysisk PT. Jeg kommer muligvis også til at skære lidt ned for mit eget atletteam. Ikke noget, jeg har planer om at gøre aktivt. Det er noget, der sker af sig selv. Så fra i morgen, der er I ude. Nej, men sådan helt naturligt. Jeg har nogle atleter, som skal i gang med, så er det børn, og så er der en, som skal, de skal til at køre hus, og en som er et sted, hvor personen ikke længere har interesse for at konkurrere. Og sådan nogle ting sker jo. Folk bliver ældre, ikke? Det er sjovt, for når man har folk fra alderen fra 20 til 30, der sker rigtig meget i folks liv for alderen 20-30. Så jeg når at have dem i hele opløbet, hvor de konkurrerer. Og lige pludselig når de et punkt, hvor de sådan, gud, nu er børn faktisk noget, de skal snakke om, ikke? Så ja, det er målet. Er vi sidste spørgsmål til forretningen? Jeg i hvert fald lige har. Nej, ja. Er det, i forhold til de ansatte, er vi så langt i processen, at er det noget i starten af året, eller bliver det først slutningen af året, at folk begynder at kunne se på SoMe, at det er noget, du har gang i, eller hvor er vi henne? Jeg er et sted lige nu, hvor at de personer, som jeg rigtig gerne vil have ind, jeg går sådan lidt og analyserer, holder øje og ser, om der er ting, jeg ikke kan lide, eller ting, jeg kan lide. Og jeg ser lidt deres eget virke, det de har gang i lige nu. Og så er jeg samtidig i gang med at klargøre. Og hvis det ikke skal være dem, så kommer det til at gå lidt længere tid. Klart. Hvis det skal være dem, så kommer det til at gå lidt hurtigere. Planen er at lancere det lige efter DFNA næste år. Ja. Så det vil sige, det er post. Det er lige efter DFNA. Og jamen, du kan jo lige kaste datoen ud, for den tror jeg ikke engang, vi har hørt. Det er 2. og 3. juni. Så ved folk det, jo, hvis de skal noget, ja. Så selvfølgelig målet med DFNA, det er at gøre det større, bedre, flere sponsorer, flere atleter. Det er bare... Ja. Var det? Morten, du må ikke gå videre endnu. Nej, Morten har et eller andet. Morten har noget mere her. Ja. Alright, ja. Men, Morten. Jeg ved det jo godt, det du fortæller. Og det ved de andre ikke, Morten. Nej, men der er noget, jeg ikke ved her. Det er heller ikke sikkert, at du selv ved det. Men Anders spurgte jo lige, om det var fysisk, eller om det var online, og det er online coaching, er det jo egentlig. Men hvor er du i forhold til at måske skulle have dit eget sted på et eller andet tidspunkt? Hvor, for en ting, jeg tænker, især når det er dig, og atleter og coaches, der skal coache atleter, at du vil gerne sikre, at de altid er de klogeste i branchen. Og en ting er, at du selv kan undervise dem, men du er også rigtig god til, ved jeg, i dine teamsamlinger, at tage folk ind udefra, der kan lære folk, dine atleter noget. Du er ikke selv... jeg selv er så god. Ja, eller bare et andet perspektiv, eller hvad end det nu kan være. Er der, jeg ved også, at du altid gerne vil have dit eget sted. Hvor er du der? Er det stadigvæk... Altså jeg er et sted, hvor jeg sådan... I og med, at målet er det største i Skandinavien, så målet... Det største i Skandinavien er ikke målet. Målet er bare at brede mig til Skandinavien, så tager vi det derfra. Men, du vil være den største, så snart du går i gang. Ja. Nej. Men jeg tror at vi starter med at gøre det online, og at jeg skal have et gym... Det er mere sådan en drengedrøm, jeg har om, for jeg har sådan en vision omkring lige præcis, hvordan jeg godt vil have min dagligdag, den perfekte dagligdag for klienter, ligesom jeg andre. Klienter, content making og alle de her ting. Og potentielt have et sted, hvor jeg kan have mine teamsamlinger. Og potentielt have et sted, der er så stort, at det kan huse teamsamlingen for ikke kun mine atleter, men også coach A's atleter, coach B og coach C's atleter, så vi laver sådan en yearly 180 atleters teamsamling, hvor vi snakker, okay, nu begynder det lige noget, ikke? Nu kan vi virkelig lave sådan det, altså, hvad kan man sige,
essence of natural bodybuilding and powerlifting. Essence. Så du skal tilbage til hjembyen, ikke? Essence. Essence. Vi skal have essence. Ja. Fordi at, og nu drejer jeg lige episoden på, det bliver bare fuld spørgerunde til hinanden her, og det må I leve med derude. Fordi jeg godt tænker mig at vide flere ting. Mm-hmm. Kunne du finde på at tage til Jylland igen og bo? Gud. Ja. Nej, men jeg skal nok lige dreje den ind på det her. Det kommer. Nej, men godt. Det kan jeg allerede sige nu, hvorfor grunden, det tror jeg ikke, jeg kunne godt finde på at få det sommerhus et eller andet sted. Ja, men nej, det tror jeg ikke nu. Okay, fordi at det jeg jo tænker, der kunne være fucking fedt for dig, mm-hmm. var sådan noget ligesom, jo Mark Bell, mm-hmm. stort hjem, hvor du kan gøre alle de her ting, hvor du har mm-hmm. plads til teamtræninger. Jeg forestiller mig, at du ville synes, det var pissefedt at kunne tage gutterne og gutænderne fra Norge og Sverige og hvor end du nu får coaches i Danmark og samle dem og lave undervisningsdage bare kun for coaches. Lad dem have team, deres egen teamsdage enten på samme tid eller altså 100%, det er lige præcis det. Ja. Men hvis du også, og det kan også være at det snakker vi også om i moms episoden at det kan være, at vi ændrer vores dagligdag. Fordi, og det er jo derfor, jeg spørger det med Jylland, fordi det er lidt nemmere at få det sted, det store sted. Jeg skal bare have det i København. Det er bare, hvor så venter jeg bare indtil, jeg kan få det i København. Det store sted, hvor man stadigvæk kan have den dagligdag, du for eksempel har den dag i dag. Ikke? Norge er et meget stort sted, der ligger meget unikt, for eksempel. Perfekt lokation, fordi du rent faktisk skal have en personlig træner hver dag. Præcis. Det er okay til pengene. Og du kan også huse præcis. Alle dine ting, ikke? Så det var derfor spørgsmålet omkring Jylland lige kom op. Jeg tror målet er bare at lave noget selv, ligesom Norge. Ja. Men det, nu har vi jo noget selv i Albertslund, ja, og fandt en fed lokation. Altså hvis man rykker ud i yderkanten af København, så er der masser af fede steder. Så men københavnerne er fandme også nogle snobbede nogen. Altså er du ude på den anden side af grænserne, så er det som om, at man er ikke eksisterende. Altså det er det, man siger. Der er Jylland, og så er der København. Altså der er ikke Jylland og Sjælland og København. Nej. Så ja. Det er meget sjovt. Ja. Ja. Men det med gymmet, det har jeg ikke lige så meget travlt med nu. Det var sådan en ting, vi gjorde sammen. Så er jeg sådan, okay, fint nok, nu bruger jeg fokus på at vækste ren fitness. Og det er fandme af. Og så er det sådan, så har jeg heller ikke mere overskud. Altså, det er rigeligt. More than enough. Men man kan også sige, hvis man vækster nok, så bliver, hvor man har gymmet og hvad det koster, forhåbentlig en mindre og mindre faktor. Fordi hvis du vækster, så du tjener dobbelt op, omsætter dobbelt op, så får et andet perspektiv, og så får et andet perspektiv. Pris og så location, hvis der er en lokation, der koster 100.000 om måneden, det havde lige været sådan, åh, den gør nas, ikke? Hvis præcis, man er tre mennesker, det kan være, du tænker, det er sgu da fint nok. Ja, altså, det så det er sådan, så man vender den bare. Okay, vi skal bare vækse mere, og så vælger jeg bare, hvad jeg vil have det. Eller vi kan gør det nu, og så skal vi gå en lille smule mere på kompromis. Men ja, så kan vi komme i gang. Præcis. Lidt af, ja, nu, Morten, du er i gang nu også, men altså, jeg går ud fra, at hvis du bare kunne handpick, så havde det måske også været et større sted fra start, eller whatever, ikke? Altså, men man bliver nødt til at matche det med, hvor man er henne, ikke? Jo. Så, fucking spændende også. Ja, det bliver super nice. Og så er det en lille ting, jeg vil gå ud og rejse med Augusta. Vi regner med, at vi vil gerne til New Zealand. Ja. Og faktisk en måned, tror jeg. I joiner bare mig og Anne, altså. Vi er rundt omkring, altså. Ej, det er planen. Og jeg er begyndt at spare op til det. Sådan. Ja, fandme ja. Skal du ud og rejse i et måned? Jeg er så bange for, at du opdager den verden der, og så er du bare sådan, fuck det der bodybuilding. Jeg skal bare ud og rejse. Niklas havde ret for 10 år siden. Jeg kommer bare for at skumme med kæmpe skæg og få langt hår og alt muligt. Du kommer videre lige hjem, og så er folk sådan, Daniel, hvor er du under 100 kilo nu? Ja. Jeg tror ikke, jeg kommer. Nej. Men jo, så det er planen. Og, jeg skal selvfølgelig have en hverdag, som samtidig fungerer. Snakkede meget med hende omkring det her for nylig, at det er sådan min mål lige nu, og det er stadigvæk sådan, der kommer til at være folk nu, der lytter til det, og sådan tænker, what? Altså, hvorfor er du ikke der? Men jeg vil stadigvæk gerne bygge en hverdag, hvor at jeg ikke ser frem til weekenden. Ja. Og der er jeg ikke endnu, og grunden til, at jeg ikke er der endnu, det er, fordi der er stadigvæk for meget arbejde. Altså det er stadigvæk sådan, jeg kan ånde lidt ud i weekenden, og når jeg så også arbejder i weekenden, så er det sådan, så jeg smadrer et mandag, ikke? Fordi min hverdag er stadigvæk for, der er for meget arbejde. Så jeg prøver at skabe en hverdag, hvor jeg sådan, jeg er ligeglad om det er tirsdag eller om det er lørdag. Du ved, ja. Det er også, det jeg tror jeg for rigtig mange mennesker, som ikke har det job, vi har,
er også en ting, man kan drømme om, ikke? Det der med sådan, fuck, men jeg vil gerne have en dag, en hverdag, hvor jeg er glad for alle dage. Præcis. Det er ikke sådan, man smadrer sig selv fuldstændig for at så ramme weekenden, fordi det har jeg nogle gange oplevet, at hvis jeg så har noget... Jeg har lyst. Ja. Hvad sker der? Ikke noget. Nå, fortsæt. Hvor hvis jeg så er, rammer weekenden, og jeg ikke er fri, så er det et problem for mig. Så er jeg sådan, okay, jeg har ikke fri nu i 3 weekender. Det er lidt hårdt, det her. Sådan kan jeg godt have det nogle gange. Nå, men det er jo helt... Det er helt normalt. Jamen, Daniel, han er sådan, hvorfor har jeg det? Det er ikke underligt, når jeg arbejder. Jeg vil være sådan, at min hverdag er chill nok til, at det kan det godt bære. Ja. Det er ligegyldigt, om det er mandag eller lørdag. Det er sådan matter. Det handler om work, altså arbejdsmængde. That's it. Glæder inden for 7 dage. Glæder du dig til om mandag? Glæder du til mandag? Om jeg glæder mig til mandag? Mm. Jeg glæder mig. Jeg tror ikke, jeg har sådan noget forhold til nogle dage, jeg glæder mig til. Lige nu er jeg bare meget sådan, hvis det er for hårdt i hverdagen, så glæder jeg mig til at få ro på. Mm. Ja. Så jeg tror bare, det er sådan, okay, der er stadigvæk lidt for meget run på. Ja. Og så er det forhåbentlig de 300 squat. Det er sikkert, det kommer til at ske i år. Men de 300 squat, og så snart jeg har gjort det, så har jeg allerede sat målsætninger for, hvad der skal ske bagefter. Ja. Så det er olympisk vægtløftning, jeg vil have som mit skill. Kan jeg blive god til olympisk vægtløftning, og så vil jeg bare gerne bodybuild. Ja. Så jeg tror, jeg er sådan rimelig done med at sætte nye styrkemål. Ja. Siger jeg, bare vent. Ja. Men, cool. Fedt. Så det er 300 olympisk løft med en Vito fyldt med udstyr. Ja, noget af den stil. Ja, fair nok, ja. Aftale? Ja, lige for at give lidt med videre, inden vi slutter. Ja. Det her med, og nu har vi snakket en forfærdelig masse om os selv. Ej, hvor. Og det er også, fedt, jo. Det synes vi i hvert fald. Det er helt vildt. Og det håber vi da også, at I derude synes. Men hvorfor er det er så vigtigt? Og måske lige reflektere over, hvad det er, man gerne vil opnå. Enten professionelt, forholdsmæssigt, eller personligt. Altså, hvorfor er det vigtigt? Hvorfor er det vigtigt? Ikke nødvendigvis for alle, men hvorfor er det vigtigt for jer? Nu skal vi ikke i en lang, for der er nogen, der skal nå en fave. Ja. Men, altså, jeg er ikke god, hvis jeg ikke har en retning. Altså, jeg skal have en eller anden form for clarity. Så kan det godt være, at jeg ikke rammer plet. Jeg skal bare vide den her retning. Mm. Og så om der kommer fucking forhindringer på vejen, det er sådan lidt lige meget. Men jeg skal have et eller andet. Jeg skal lige have 2 bander på siden, bare lige sådan, hvor jeg lige kan zigzag ind imellem. Ja. Hvis jeg ikke har det, så er det, jeg bliver sindssyg. Altså, så bliver jeg mærkelig. Mm. Så går jeg får stress af ikke at have noget at lave. Ja. Og vide, hvor jeg skal hen. Ja. Det gør mig glad. Ej, hvor voksen det. Men det er rigtigt. Ja, men det gør det. Altså det der med, at jeg står om morgenen, okay, hvorfor ringer du? Du ringer det 10:05, det er fucking væk, hvorfor skal jeg op nu? Det er fordi, jeg skal ned og have klienter. Ja. Jeg skal gøre en forskel for dem. Og den indtægt, der kommer derfra, skal selvfølgelig sørge for, at jeg har en fed hverdag, og jeg kan købe nogle ting, men det gør også, at jeg kan putte penge i den her fortid her, som så skal udvikle sig. Som så kan, altså det der, det kører bare, og det der er et why, og det gør mig glad. Ja. Og det er dejligt at høre. Ja, Peter. Jeg er så glad, Morten. For min psyke. Nej, du nævner lige selv klokkeslættet, du væk ud og ringer på og sådan nogle ting. Jeg tror, det er rigtig vigtigt at have et mål nogle gange, for stadigvæk at kunne gøre de ting, man ikke rigtig gider. Mm. Det, man ikke nyder at gøre. Også bare træningsmål. Altså det her med projekt 300, som Daniel har kørende. Hvorfor er det, du skal squatte selv efter vi har optaget så mange episoder, der kører, så man er træt, og det ene og det andet. Du ved, og det er nemmere for dig at gå ned og squatte, fordi du ved, jeg skal squatte 300 kilo, det er mit mål. Mm. Og det er det samme med Peter, når væk ud ringer der klokken 5, nu har du så en aftale med nogle andre. Men jeg møder selv alene på kontoret en time eller 2 inden mine klienter, hvor jeg egentlig ikke har nogen aftale. Og det gør jo af samme grund som dig, Peter, at jeg har et mål, og det vil jeg gerne nå det mål. Og derfor står jeg op på et tidspunkt, jeg bestemt ikke har lyst til at stå op på. Præcis. Og det er i hvert fald det vigtigste for mig, i forhold til det med at have noget mål. Have nogle mål, det er det her why, som du nævner, Peter. At jeg skal altid vide, hvorfor er det, jeg gør det. De ting, jeg gerne vil at gøre, uden at have et why. Men hvorfor bestemt også, hvorfor skal jeg gøre de ting, jeg ikke gider, som at stå op klokken lort om morgenen. Mm. Præcis. Ja. Nu har jeg et mål om at nå en 40. Ja. Det er mit mål for... Tål job. Har du noget lige til slut på den her, Dan Risgaard? Helt kort, så tror jeg, det er sådan en ting, hvor det sådan, jeg har aldrig nogensinde oplevet at have en periode, hvor jeg ikke har et mål for min træning. Altså som i aldrig. Ikke én gang i 14 år. Jeg har altid et mål.
Og det er sådan en lille ting. Det behøver ikke engang være noget, der giver fucking mening. Det er bare for at have en retning. Jeg skal have en retning. Jeg skal vide, hvorfor er jeg træner. Hvorfor er jeg stop. Hvorfor er jeg nogle gange siger nej til noget, ja til noget andet. Og det er det samme med mit arbejde i business. Der skal altid have en målsætning. Jeg kunne aldrig finde på over for mig selv ikke at have en målsætning. Jeg har aldrig prøvet det. Jeg kommer aldrig til at sidde i en situation, hvor jeg ikke har en mål. Selv når jeg er pensioneret, så ved jeg, så har jeg målet om et eller andet med, at min have skal se ud på en sådan måde. Eller jeg skal have den her vinmark, og de fucking de dør, de druer. Det skal de ikke. Altså, du ved, hele tiden have et mål i min hverdag. Hvis jeg ikke har det, så er det sådan, jamen, hvad laver jeg? Jamen, alt virker så ligegyldigt. What's my purpose? Så er det sådan, præcis. Hvorfor er jeg her overhovedet, ikke? Jeg skulle ikke få sin Netflix, så det er sådan. Nej. Og det tror jeg stammer fra træningen af, og det er super fedt, at man sådan kan det, men hold da kæft, hvor kan folk. Jeg tror også nogle gange, folk, der ikke har det sådan, kan bare tænke, åh. Kan I ikke bare chill? Slap nu af, mand. Ja. Fald nu ned. Det tror jeg virkelig. Ja. Kom nu ned derfra. Det bliver sjovt, når vi lever i en tid, hvor vi optager og dokumenterer rigtig mange ting. Rent faktisk at kunne se tilbage på, at man sagde, når jeg bliver gammel, det kan være, at du fucking har en vinmark. Ja, ja, true. Altså du ved, det, jeg fik bare lidt tanken, det bliver ret sjovt at se, måske tilbage på, da man var i starten af 30'erne, sidste 20'erne, midten af 30'erne, hvor man var i livet, og hvad det var for nogle ønsker, man måske også var for nogle, hvordan man tænkte, man ville være, når man nåede en vis alder. Det var, altså, vores forældre kunne kigge tilbage på billeder, ikke? Som det bedste. Måske heldig, hvis der var lidt video fra nogle af de senere år. Smalfilm. Ja, men altså, vi er jo sådan, vi kan jo vitterlig træde tilbage i tiden ved at gå ind på en YouTube. Sådan, det bliver helt anderledes at blive 30 år ældre for os. Ja. At kigge tilbage. Det bliver sjovt, mærkeligt. Man sidder bare og tænker, gud, det skal sgu være hårdt. Noget, der ikke er hårdt, det er at deltage i vores konkurrence om at vinde et 3 års forbrug. Der er 3, der vinder. Der er 4 vindere. I kan vinde et års forbrug af Build, års forbrug af Forces, eller års forbrug af mit powerbuilding program. Og så er der et gavekort til Naturlig Atlet på 1.500 kroner. Det eneste, du skal gøre, det er at fortælle os omkring din målsætning for 2023 nede i kommentarfeltet nedenunder. Og så vælger vi 4 forskellige vindere. Tusind tak til HelloFresh for at sponsorere den her episode. Og tusind tak, fordi I har lyttet med i år. Det her, det er jo sæsonafslutning. Så tusind tak for et rigtig, rigtig godt år med Der Køres. Rigtig glædelig jul og godt glædelig nytår. Glædelig jul for helvede. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Vi ses. Glædelig jul, motherfuckers. Glædelig jul, motherfuckers. Merry Christmas, 2023. Der Køres.